Og nu er jeg kommet rigtig i humør til at læse for jer, Snemanden. Åh, det skrub knager i mig. Så dejligt koldt er det, sagde snemanden. Vinden kan rigtig nok bide liv i en. Og hvor den glående der hun glår, det var solen, han mente. Den var lige ved at gå ned. Ah, hun skal ikke få mig til at blinke. Jeg skal nok holde på brokkerne. Det var to store, trekantede tagstensbrokker, han havde til øjne. Munden var et stykke af en gammel rive. Derfor havde han tænder. Han var født under hurraråb af drengene, hilset af bjælleklang og piskesmæld fra kanerne. Solen gik ned. Fuldmånen stod op, rund og stor, klar og dejlig i den blå luft. Ja, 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 der har vi hende igen fra en anden kant, sagde snemanden. Han troede, det var solen, der viste sig igen. Jeg har vendet hende af med at glo. Nu kan hun hænge der og lyse op, at jeg kan se mig selv. Vidste jeg bare, hvorledes man bærer sig ad med at flytte sig, jeg ville så gerne flytte mig. Kunne jeg det, ville jeg nu ned og glide på isen, som jeg så drengene gøre det. Men jeg forstår ikke at løbe. Bjeffede den gamle lænkehund. Han var noget hæs. Det havde han været, siden han var stuehund og lå under kakkelovnen. Ja, solen vil nok lære dig at løbe. Det så jeg med din formand i fjor, og med hans formand. Væk, væk, væk er de alle. Jeg forstår dig ikke, kammerat, sagde snemanden. Skal den deroppe lære mig at løbe? Han mente månen. Ja, hun løb jo rigt nok før, da jeg så stift på hende. Nu lister hun fra en anden kant. Du ved ingenting, sagde lænkehunden. Men du er da også nylig klattet op. Den, du nu ser, kaldes månen. Den, der gik før, var solen. Hun kommer igen i morgen. Hun lærer dig nok at løbe ned i voldgraven. Vi får snart forandring i vejret. Det kan jeg mærke på mit venstre bagben. Det jager i det. Vi får hver skifte. Jeg forstår ham ikke, sagde snemanden. Men jeg har en fornemmelse af, at det er noget ubehageligt, han siger. Hun, der glåede og gik ned, som han kalder solen, hun er heller ikke min ven. Det har jeg på følelsen. Væk, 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 væk. Bjeffede lænkehunden, gik tre gange rundt om sig selv og lagde sig så ind i sit hus for at sove. Der kom virkelig forandring i vejret. En tåge så tyk og klam lagde sig i morgenstunden hen over hele egnen. I dagningen luftede det, vinden var så istende, frosten tog ordentligt tag, men hvor det var et syn at se, da solen stod op. Alle træer og buske stod med rimfrost. Det var som en hel skov af hvide koraller. Det var som om alle grene var overdænget med strålehvide blomster. De uendelig mange og fine forgreninger, dem man om sommeren ikke kan se for de mange blade, kom nu frem hver evig en. Det var en knipling, og så skinnende hvid, som strømmede der en hvid glans ud fra hver gren. Hængebirken bevægede sig i vinden, der var liv i den, som i træerne ved sommertid. Det var en mageløs dejlighed. Og da solen så skinnede, nej, hvor det funklede det hele, som om det var overpudret med diamantstøv, og hen over jordens snelag glimrede de store diamanter, eller man kunne også tro, at der brændte utallige små bitte lys endnu videre end den hvide sne. Det er en mageløs dejlighed, sagde en ung pige, som med en ung mand trådte ud i haven og standsede just ved snemanden, hvor de så på de glimrende træer. Dejlig og syn har man ikke om sommeren, sagde hun, og hendes øjne strålede. Og sådan en kald som ham der har man nu slet ikke,
sagde den unge mand og pegede på snemanden. Han er udmærket. Den unge pige lå, nikkede til snemanden og dansede så med sin ven hen over sneen, der knirkede under dem, som om de gik på stivelse. Hvem var de to? Spurgte snemanden lænkehunden. Du er ældre på gården end jeg. Kender du dem? Ja, det gør jeg. Hun har klappet mig, og han har givet mig kødben. Den bider jeg ikke. Jamen, hvad forestiller de her? Spurgte snemanden. Kæreste folk, sagde lænkehunden. De skal flytte i hundehus og gnave ben sammen. Væk, væk, væk! Har de to lige så meget betydet som du og jeg? Spurgte snemanden. Nej, de hører til herskabet. Det er jo ikke nok så lidt, man ved, når man er født i går. Det mærker jeg på dig. Jeg har alder og kundskab. Jeg kender alle her på gården, og jeg har kendt en tid, hvor jeg ikke stod her i kulde og længe. Væk, væk, væk. Kulden er dejlig, sagde snemanden. Fortæl, fortæl. Men du må ikke rasle med længen, for så knækker det i mig. Væk, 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 væk. Bjeffede lænkehunden. Valp har jeg været. Lille og yndig, sagde det. Der lå jeg i fløjstol derinde på gården. Lå i skødet på det øverste herskab. Blev kysset i flaben og visket om poserne med broderede lommer til klæder. Jeg hed den dejligste nusse-nusse-benet. Men så blev jeg den for stor, og så gav de mig til husholdersken. Jeg kom i kælderetagen. Ja, du kan se ind i den, hvor du står. Du kan se ned i kammeret, hvor jeg har været herskab. For det var jeg hos husholdersken. Det var vel et ringere sted end ovenpå, men han var mere behageligt. Jeg blev ikke krammet og slæbt om af med børn som ovenpå. Jeg havde lige så god føde som før. Jeg var meget bedre. Jeg havde min egen pude. Og så var der en kakkelovn. Åh, det er på denne tid det dejligste i denne verden. Jeg krøb helt ind under den, så jeg blev borte. Åh, den kakkelovn, den drømmer jeg om endnu. Væk, væk. Jeg ser en kakkelovn så dejlig ud, spurgte snemanden. Ligner den mig? den er lige det modsatte af dig. Kulsort er den. Den har en lang hals med messingtrumle. Den æder brændet, så ilden står den ud af munden. Man må holde sig på siden af den tæt op. Ind under den. Det er en uendelig behagelighed. Du må ind ad vinduet kunne se den der, hvor du står. Og snemanden så. Og virkelig så han en sort, blankpoleret genstand med messingtrumle. Ilden lyste ud for neden. Snemanden blev ganske underlig til mode. Han havde en fornemmelse, han ikke selv kunne gøre sig rede for. Der kom over ham noget, han ikke kendte. Men som alle mennesker kender, når de ikke er snemænd. Og hvorfor forlod du hende? Sagde snemanden. Han følte, at det måtte være et hundkønsvæsen. Hvor kunne du forlade et sådan sted? Ja, det var jeg nok nødt til, sagde lænkehunden. De smed mig udenfor og satte mig her i lænke. Jeg havde bidt den yngste junker i benet, for han støtte mig for det ben, jeg knavede på. Og ben for ben, tænker jeg. Men de tog det ilde op, og for den tid har jeg stået i lænke og har mistet min klare røst. Hør, hvor hæs jeg er. Væk, væk. Ja, det blev enden på det. Snemanden hørte ikke mere efter. Han så stadig ind i husholderskens kælderetage, ned i hendes stue, hvor kakkeloven stod på sine fire jernben og viste sig i størrelse som snemanden selv. Det knager så underligt i mig, sagde han. Skal jeg aldrig komme derind? Det er et uskyldigt ønske, og hvor uskyldige ønsker må dog vist blive opfyldt. Det er mit højeste ønske, mit eneste ønske, og det ville være næsten uretfærdigt, om det ikke blev stillet tilfreds. Jeg må derind. Jeg må hælde mig op til hende, om jeg også skal knuse vinduet. Du kommer aldrig ind, sagde lænkehunden.
Og kommer du til kakkeloven, så var du væk, væk. Jeg er så godt som væk, sagde snemanden. Jeg brækker over, tror jeg. Hele dagen stod snemanden og så ind ad vinduet. I tusmørket blev stuen endnu mere indbydende. Fra kakkeloven lyste det så mildt, som ikke månen lyser og heller ikke solen, nej, som kun kakkeloven kan lyse, når der er noget i den. Gik de med døren, så slog lugen ud. Det var den i vane med. Det blussede ordentligt rødt i snemandens hvide ansigt. Det lyste rødt lige op af hans bryst. Jeg holder det ikke ud. Jeg holder det ikke ud. Hvor det dog klæder hende at række tungen ud. Natten var meget lang, men ikke for snemanden. Han stod i sine egne dejlige tanker, og de frøs, så det knagede. I morgenstunden var kældervinduerne frosne til. De dejligste isblomster, nogen snemand kunne forlange, men de skjulte kakkelovnen. Ruderne ville ikke tø op. Han kunne ikke se hende. Det knagede. Det knasede. Det var just et frostvejr, der måtte fornøje en snemand. Men han var ikke fornøjet. Han kunne og burde have følt sig så lykkelig, men han var ikke lykkelig. Han havde kakkelovens længsel. Er det her en slem syge for en snemand, sagde lænkehunden. Jeg har også lidt af den syge, men jeg har overstået den. Væk, væk! Nu får vi vejrskifte. Og der blev vejrskifte. Det slog om i tø. Tøvejret tog til. Snemanden tog af. Han sagde ikke noget. Han klagede ikke. Og det er det rigtige tegn. En morgen styrtede han. Der stak noget ligesom et kosteskaft i vejret, hvor han havde stået. Det havde drengene rejst ham om. Nu forstår jeg det med hans længsel, sagde lænkehunden. Snemanden har haft en kakkelovnsskraber i livet. Det er den, som har rørt sig i ham. Nu er det overstået. Væk, væk, væk. Og snart var også vinteren overstået. Væk, væk, bjeffede lænkehunden. Men småpigerne på gården sang. Skyd frem skovmærke. Frisk og prud. Hæng pil. Din uldne vane ud. Kom, kukker, lærke. Syng, vi har. Alt forår sidst i februar. Jeg synger med. Kukuk, kvivit. Kom, kære sol. Kom sådan tit. Så tænker ingen på snemanden.